Ja, jeg hedder Henrik Nielsen, og jeg er uddannelsesvejleder i Hedensted Kommune og arbejder med alle fra grundskolen og op igennem deres ungdomsuddannelse. Ja, og jeg hedder Karina Utrup, og jeg er også uddannelsesvejleder i Hedensted Kommune. Og vi sidder jo rundt omkring på de forskellige skoler, hvor vi i det daglige møder eleverne, især i udskolingen selvfølgelig. Og så er vi også til stede på f.eks. FGU og andre ungdomsuddannelser. Når vi møder en ung, som vi tænker har brug for noget ekstra støtte, hvor talentspejderne kan være en god idé, så er det oftest nogle unge, som mangler lidt tro på, at de faktisk har en værdi. Der er jo mange unge i dag, som jo går rundt og tænker, at de ikke er noget værd, og de tror, at alle andre har succes. Og der er det rigtig fint, at vi går ind og snakker med forældrene, og det foregår egentlig, det kan være forældre, der henvender sig til os direkte, men tit er det i samarbejde med skolerne, med lærerne, som siger, at vi har en ung her, hvad tænker I kunne være en god indsats for at få dem i gang med noget? Ja. For nogle år siden, der havde jeg en ung, som netop manglede det her med lidt troen på sig selv og troen på sine egne evner. Og så havde vi en samtale inde på mit kontor omkring, hvad fremtiden den skulle bringe for det her unge menneske. Og så havde jeg jo mappen med talentspejder stående. Og så sagde jeg til hende, ved du hvad, jeg kunne faktisk godt tænke mig at vise dig noget. Og så viste jeg hende mappen med de her 24 øvelser. Gjorde meget ud af at sige, det er ikke ligesom at gå i almindelig skole, det er ikke lektier, du skal lave. Det er simpelthen en frivillig, der rigtig, rigtig gerne vil arbejde med unge mennesker, som kommer og har tid kun sammen med dig, og bare gerne vil sammen med dig finde ud af, hvad er det lige, du er god til, hvordan kan du bringe alle dine kompetencer i spil. Og så kiggede vi på nogle eksempler på de her opgaver, og hun fandt ud af, okay, det var faktisk ikke så svært endda, eller så farligt endda. Og hun kom i et talentspejderforløb, og jeg har jo heldigvis ikke set noget til hende siden, og det er jo fordi, alting er lykkes siden dengang. Men man kan også sige, at de unge, som vi sådan præsenterer ideen med det her, de skal sådan lige, jeg plejer at sige, vi drypper lidt. Altså vi laver sådan en lille, kunne det være en, og så skal de lige gå og tænke lidt over det, fordi det er en stor beslutning for dem at træde ind i. Og mange de kommer efterfølgende også og siger tak, fordi at vi faktisk, mange familier er taknemmelige af min oplevelse, fordi det er jo et slags personligt udviklingskursus, hvor at du træder ind på mange forskellige arenaer. Hvis der var en lærer, der ikke helt vidste, hvad talentspejder var, jeg havde en skole for et par år siden, der ikke brugte talentspejder, fordi det havde der ikke været tradition for. Og der sendte jeg simpelthen en beskrivelse af, hvad er talentspejder, og hvordan får man en talentspejder, og hvem er det, der er talentspejder, og hvad går det egentlig ud på. Og så gik der en uge, og så havde jeg 10 elever fra den klasse, som de gerne ville have, eller cirka 10, som de gerne ville have en talentspejder til. Og der havde de haft fat i forældrene og fortalt det, som jeg havde skrevet til dem. Så kommunikation, information virker. Fordi det er et godt tilbud. Man skal bare vide, det er der, ikke? Men det er jo også det, der, som vi snakker om, det er forudsigeligt og struktureret. Altså det er der 24 møder, det er meget sådan, det er let at sælge. Specielt hvis de har oplevet noget, hvor det er sådan lidt fluffy. Hvad er det her for noget? Så det er sådan forholdsvis konkret at gå til. Ja, og man kan også sige, at mange unge, de kan godt være nervøse, hvis der bliver indkaldt til en eller anden form for møde, og de ikke kender dagsordenen. Så er det fuldstændig uoverskueligt, hvad er det, der venter, og alt er nyt osv. Her, der kan man ligesom sige, prøv at det er det, der sker. Selvfølgelig skal du lære den her talentspejder at kende, og I skal drikke noget te, imens I skal hygge jer. Men der er helt konkret de her ting. Det er det, I skal igennem. Det er ikke alt muligt andet, men det er de her 24 lektioner.